Kids Zone er det ultimative sted kun for børn. Det kan lige det vil jeg have. Hvordan får I sådan et? Baboosh. Kom og hæng ud med os efter en lang dag og nyd nogle af dine yndlings Disney Channel serier håndplukket til dig. Woo! Nu kører det helt af sporet. Lad os vise den edderkop, hvad to superhelte er i stand til. Var det ikke bare fedt? Kids Zone. Mandag til fredag fra kl. 3 på Disney Channel. Tro mig, du vil ikke blive skuffet.